Lad os alle bede. Himmelske Far, vi takker dig for det forunderlige, at vi får lov til at stå for din tronstol nu og prise dig for Jesus. Vi takker dig for, at vi kan blive frelst, for der er frelse i hans navn, og det har du givet os. Nu beder vi ved din ånd om, at vi må se himlen åben, og vores hjerter må løftes imod dig i inderlig tak for din dyrebare søn, som har givet sit blod til frelse for os. Her må vi se julen i denne forunderlige frelses sammenhæng ved din ånd. Amen. Vi skal høre juleevangeliet, som det står i Lukas evangeliet kapitel 2, vers 1-11. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste og på jorden, fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Hvad er det vigtigste i juleevangeliet? Jeg tror, du vil sige, det allervigtigste, det må jo være det, at Jesus blev født og kom til jord. Det var lovet, og det blev opfyldt. Og han kom som den, der kan frelse og vil frelse. Ja, den eneste i vis navn, der er frelse. Og det har du ret i. Det er det største. Men der er jo også andet, som er forunderligt stort. Og det vil jeg sige lidt om i dag. Og der tænker jeg på det, som englen sagde. Hvad havde juleevangeliet været, hvis ikke englen havde sagt, hvad det var, der skete? Det er jo afgørende. Har du tænkt på, hvad sproget betyder? Forestil jer, at I, når I går her fra kirke, ikke skal høre eller læse et ord resten af aftenen. Hvis det er sådan, så vil du sige, det blev godt nok en særpræget juleaften. En juleaften uden noget ord overhovedet. Ordet, det er jo
det mest forunderlige, når vi tænker på det. At der er et ord, der er sagt. Og gennem dette ord åbenbarer Gud frelsen, virkeligheden, saligheden. Ordet er et nådemiddel. Det er et middel, hvor igennem Gud rækker os nåden. Og der er det jo helt forunderligt at tænke, at det står jo her. Englen siger jo, hvad det er, der nu er sket. En glæde for hele folket, for i dag er der født en frelser. Englen siger, nu er der ikke en af os, som ikke kan blive frelst. Det er det forunderlige. Du kan blive frelst. Det er juleevangeliet. At der er frelse for hvert eneste menneske. For det er en glæde for hele folket. Der er ikke en på jord, som ikke har fået en frelser. Og det er jo en vidunderlig gave. Vi kan rejse, hvor vi vil. Og så kan vi vide det forunderlige. Hver eneste, vi møder. Du har en frelser. Og jeg hører om missionærer, som også kan komme ud, der er stadigvæk områder, hvor der er uberørt af evangeliet. Og så ved de det. Ind i de hytter, som vi nu kører forbi, der er der mennesker, der har en frelser. Det er jo vidunderligt. Helt, helt forunderligt. Men det er sådan, at der er så mange af dem, der har en frelser, der ikke ved det. De ved ikke, de har en frelser. Og ved de det, så er der så mange, der ved det, der ikke har taget imod ham. Og det er jo en dyb, dyb sorg, der er helt forfærdelig. Der er et vers her, som kan oversættes på lidt forskellig vis. Jeg synes, at der kommer noget meget stærkt frem i den oversættelse, som vi har her i teksten, og om denne sag. Og jeg tænker på det, som englene synger. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Og så står der et udråbstegn. Og så kommer der en ny sætning. Fred til mennesker med Guds velbehag. Hvem er der fred til? Jesus, han er kommet til hele folket. Men der er ikke fred til hele folket. Det er der kun til dem, der har Guds velbehag. Det er dem alene, der er fred til. Og når du ser ud over verden, så tror jeg, der er mange, der vil se anderledes på det, end du gør. For de vil sige, nu skal vi høre om fred på jorden, og det er der godt nok ikke meget af i dag. Og nu skal vi høre om fred til mennesket, og der er vel nok meget ufred. Ja, vil du sige, der er næsten ingen mennesker, der har fred. Og det har du egentlig ret i. Det er ubegribeligt. Du kan møde menneske efter menneske uden fred. Det er jo en rystende virkelighed. De mangler jo freden. Uden Gud. Uden håb. Uden fred. Selvom Jesus er kommet for at give fred til mennesker. Sagen er nemlig den, at du kan ikke få
Guds fred. Hvis du ikke også får hans velbehag. Og hvordan er det med Guds velbehag? Det kan vi jo tale på om på to måder. For hvis du siger til mig, jeg tror, at Gud elsker alle mennesker, så vil jeg sige, det er jeg enig med dig i. Han elsker alle mennesker. Men hvis du så også siger til mig, jeg tror også, at Gud har velbehag i alle mennesker, så er vi ikke enige. Det har han ikke. Hvorfor har han ikke velbehag i alle mennesker? Det er, fordi ordet velbehag i Bibels betydning ligger ind mod ordet nåde. Nåde og velbehag. Det er samme sag. Og der er det sådan, at her går der et stort skel ned i menneskeheden. Og der kan også gøre det i denne kirke i aften. Mellem dem, Gud har velbehag i. Det vil sige, dem der er under nåden. Og dem der ikke er det. Det er det, du skal blive helt klar over på dommens dag. Der skal det stå helt klart for dig, at der er nogen, der er under Guds nåde. Og så er der mange, der ikke er det. De har ikke fred. Noget og fred hører sammen. Det kan godt være, at de føler, at de har fred. De ejer ikke fred. Så kommer spørgsmålet. Hvad er det, der kendetegner dem, der ikke har Guds nåde i deres liv? Det er en ting. De kender ikke Jesus. Det er det forfærdelige. De kender ikke Jesus. Kender ham ikke som den, der har frelst dem. Der har født dem på ny. Der har skænket dem syndernes forladelse. Hvorfor gør de ikke det? For her taler vi jo alligevel om mange, når vi tænker på den danske sammenhæng, som jo er klar over, hvem Jesus er, og har hørt om ham før. De kender ham da, så siger du. Nej, det gør de ikke. De kender ham ikke som det, der er. Han er. Og det hænger sammen med, at ordet kende, i Bibelen, der betyder det ord noget mere, end det gør i den dagligtale, vi har. Vi bruger jo det ord på den måde, at hvis jeg har mødt et menneske og ved, hvad det hedder, og sådan, så kender jeg det menneske. Men sådan er det ikke med Jesus. Der betyder det at have inderligt samfund med Jesus. Kender du Jesus? Har du inderligt samfund med ham? Det er samme sag. Her står vi over for noget, der er alt afgørende i vort liv. Jeg tænker på regnskabsdagen, som vi alle skal opleve. Jeg kan ikke læse teksten anderledes, hvor Jesus taler om det i Matthæus 25, end at vi alle skal opleve det. Der er nogen, der siger, at det skal vi ikke opleve, for det vi vil ikke kunne bære, at nogen går fortabt. Jeg kan godt forstå den tankegang, men jeg synes ikke, den passer med det, der står i Matthæus 25. Der synes jeg, det fremstilles sådan, at vi alle oplever det. Vi hører det alle. Hvad er det, vi skal
undrer os meget over, det er, at de mange, mange, som er fortabte, har en frelser. Det har de. Han står der. Det er Jesus. Men de tog ikke imod ham. Selvom man har en frelser, så er man fortabt, hvis man ikke tager imod ham. For der står i skriften, alle de, der tog imod ham, gav han magt til at blive Guds børn. Her er noget, der er altafgørende for os, og det er at tage imod Jesus. Og så kan jeg møde nogle mennesker, som siger, jeg vil gerne tage imod Jesus, men jeg kan ikke. Jeg har prøvet det, og jeg vil så gerne tage imod ham. Hvis du er her, så vil jeg stille dig et modspørgsmål. Hvis Gud nu siger til dig på dommens dag, hvorfor bad du aldrig om at blive frelst? Jeg hørte aldrig den bøn gå over dine læber. Hvad vil du så svare? Der står jo, den som beder for. Den som søger finder. Den som banker på, for ham skal der lukkes op. Jeg har talt med mennesker. Og jeg har læst Bibelen for dem. Og bedt med dem. Og de er gået ud af døren nede i samtalerummet på LMH, uden at være frelst. Så nogle af de stunder, jeg husker allertydeligst fra min forstandertid, hvor jeg sad tilbage. Der kom et menneske i sjælenød, og som længtes efter frelse. Og jeg kunne ikke hjælpe. Hvad så? Så gælder det ord. Den, som beder, får. Den, som søger, finder. Den, som banker på, lukkes der op for. Og det får jeg også lov at sige til vedkommende. Vi fortsætter med at bede. Og du fortsætter med at komme og høre ordet. Og du fortsætter med at læse i det ord. Så vender vi vort hjerte imod Herren. Det er forunderligt. I aften skal jeg være sammen med en af dem, der blev gik uhjulpet bort. Men i dag er han frelst. Det kan også ske med dig. For Gud vil frelse. En frelser er født. Ham skal du møde, og ham skal du frelses ved. For et må stå klart for os. Alle må vi være med i det himmelske lovsangskor til vor frelsers ære. Amen. Dyrebare frelser, vor Herre Jesus Kristus. Tak fordi du gav afkald og tog tjenerskikkelse på og blev menneskelig. Tak for det forunderlige, at du blev lydig til døden. Ja, døden på et kors.
Og her nu har vi et eneste ønske. Og det er alle at være med til. Og stå for din trone og synge det. Jesus Kristus er Herren til Gud Faders ære. Lad det ske i dit navn. O Gud, lad det blive frelsens dag, denne dag. Så takker vi dig for, at vi får lov til at vide os et med vores kære venner i Etiopien. Behane kunne se de mange indfødte medarbejdere. Vi priser dig for det under, der er sket. Og beder om, at du vil følge og lede og velsigne. Og vi beder også om, at du vil velsigne den gave, som vi får lov at sende ud til dem. Og vi beder også for vores venner i Bansko. Og det er min, vi beder om, at du vil være hos dem med den hellige ånd. Og så takker vi dig for, at du er hos dit troende folk. Også hos dem, der i svaghed er sådan, at de ikke kan være med. Heller ikke her. Men vi får lov til at lægge dem over til dig, Herre Jesus. Vi vil også bede dig for dem, der lytter til disse udsendelser. Vil du komme til den enkelte med frelse og fred? Gør det, Herre Jesus, inden det er for sent. Det er vores bøn til dig. Og så beder vi om, at du vil give os en vækkelse i vort folk, som mange, mange må se den herlige frelser. O Gud, lad det ske i noget. Vi beder for vor dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Vi beder for vor regering og vort folketing. Vi beder om lov i overensstemmelse med dit ord. Og så takker vi dig for, at vi må bede om, at du snart må komme. Herre, tænk at få lov at se dig i himlens skyer, når du kommer for at hente din brud. Gør du mig rede. Rede ved aften, rede ved gry. At når du henter bruden, som venter, løft mig der op med din isky. Det beder vi om i Jesu navn. Vor Fader, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Lad os ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget, magten og æren i evighed. Amen.